Mikkel, siden vores reklamevideo har vi modtaget en masse reaktioner på de sociale medier. Nogle kritiske, hårde, andre mere omkring vinens verden. Men jeg tænker, det kunne være interessant at gå ned i det kommentarspor og prøve at tage en snak omkring det, hvis du er klar på det. Lad os give det et forsøg i hvert fald. Tomhjernet grådighed får sportsstjerner til at reklamere for alkohol, Katar og cigaretter. Vi lægger hårdt ud. Så er vi i gang. Tomhjernet, det synes jeg er hårdt sagt. For min eget vedkommende gør jeg mig i hvert fald rigtig mange tanker om, hvad jeg gerne vil stille op til og stå mål for. Så jeg kan da godt se, at der er nogle tilfælde nogle gange, som er mindre heldige. Og generelt set kan jeg kun tale for min eget vedkommende. Så kigger jeg da rigtig, rigtig meget på, om det er noget, jeg kan se mig selv i, og om det er noget, som jeg synes, der passer til mig som person. Drik det i stedet, det giver ingen mening. Ja, der skulle nok have stået at gemme på gammelt, udrikkeligt vin. Ja, men den er jo lidt todelt, fordi det, der driver vores verden, det er jo netop, at der bliver konsumeret. Så jeg vil jo egentlig give personen ret i, at der skal drikkes noget vin. Men for vores investorer er det jo rigtig godt at have det opbevaret så, fordi hvis der bliver mindre af det, så vil det dermed også stige i værdi. Forstår ikke, hvorfor man altid skal slå plat af vores topatleter. Man får straks fornemmelser af scam. Blinke smiley. Der er også et smiley game her, der lige skal arbejdes på. Vinen er her. Hvis det er det, man er nervøs for. Jeg ved ikke, om jeg skal begynde at kravle op af, for at bevise dem. Den er I er ægte. Jeg håber også, jeg er ægte. Ja, det kan jeg bekræfte også. Yes, der er ikke så meget scam i det. Skal den knægt ikke snart klippes? Så kom den. Det er sgu ikke første gang, jeg har fået det at vide. Jeg synes måske ikke, man behøver at fortælle alle mennesker, hvad man synes. Så kan man være uenig og så videre, men det er sådan lidt uopfordret og sådan lidt specielt. Jeg tror nu ikke, jeg klipper mit hår, fordi en eller anden random dude på sociale medier mener, at langt hår, det er det grimmeste i hele verden. Tværtimod. Han ved ikke en skid om det her, som mænd. Det går jeg ud fra, at det er ventet på mig. Jeg tror da altid, man kan blive klogere. Jeg tror heller ikke, jeg er en vinekspert eller noget, men det tror jeg nu heller ikke, det handler så meget om det her. Det er en investering til fremtiden for mig og min familie, så det er helt sikkert en ting, som interesserer mig, som jeg nok gerne vil blive dygtigere til og vide mere om. Men omvendt, så synes jeg, og tænker jeg, at vi starter alle sammen et sted. Mikkel, næste spørgsmål. Penge i skattely kaldes det også. I forhold til videoen, der er blevet lavet? Okay. Skattely lige frem. Er det så også skattely at handle med aktier og hedgefonde, købe ejendomme og alle de der ting? Jeg kan jo støtte lidt op omkring til at sige, at vi er jo et dansk selskab, der betaler dansk skat. Så ja, den er lidt svær at lægge genkende til, hvad skattelys fidusen lige skulle være i det. Ja, jeg har også en lille smule svært ved det, vil jeg sige. Underligt, hvis Mikkel Hansen virkelig vil reklamere for den slags. For hvilken slags? Altså en god investering? Eller vin? Som jeg egentlig også nyder i ny og næ. Så jeg kan ikke helt se, at folk undrer sig over det. Jeg tror, der er rigtig mange mennesker, der har en holdning til, hvordan man skal leve sit liv og så videre, og så har jeg det egentlig helt fint med at både reklamere for vin, men også at drikke vin i ny og næ, og udover det, så synes jeg, at det er en fantastisk måde at investere nogle af de penge, jeg har tjent på håndbold. Og så er også den opfattelse af, jo mere man kan sprede sin økonomi ud, jo bedre stillet er man. Så på den måde set, så synes jeg også, at det var et fantastisk alternativ for mig i hvert fald. Mikkel, nu har vi kigget lidt på og snakket omkring det her kommentarfelt. Hvad er egentlig din refleksion omkring de kommentarer, folk de kommer med? Altså, jeg tror personligt, det tror jeg en ret tidlig alder, jeg har lært ikke at gå alt for meget op i, hvad alle andre mener om en. Men generelt set sociale medier er jo stukket af, og er det her sted, hvor folk
kommer lidt af med deres aggressioner på en eller anden underlig måde, og kommer ud med nogle ting, som de nok aldrig nogensinde ville sige face to face. Og heldigvis har jeg der så unge børn, som heldigvis endnu ikke kan læse de forskellige ting, der nu bliver skrevet om en. Både på sociale medier, men også diverse andre steder. Heldigvis kan jeg godt sortere de der ting. Dog vil jeg sige, altså, man har stadigvæk noget familie, noget venner osv., som nogle gange læser nogle ting, som måske er mindre pæne om en. Som måske er en lille smule sværere ved at sortere de der ting. Så på en eller anden måde vil det da være rart, at folk ligesom fik hanket lidt op i sig selv, og måske fik tænkt sig en lille smule mere om. Lad os håbe det. Skal vi ikke sige, at det var det, og tak for snakken. Så gå ud og få et glas vin. Det er det, jeg har ventet på lang tid.